Yes, vi skal lige helt kort gennemgå et rensningsanlæg. Og før vi egentlig kan gennemgå selve rensningsanlægget, så skal vi ligesom vide, hvad der kommer ind i det. Det er en del af de ting, der står heroppe. Der er noget spildevand, som består af nogle køkkenrester, som blandt andet kan være noget fedt, noget protein osv. Toilettet, der er selvfølgelig noget afføring og urin og medicin osv. Og der bliver jo ligesom også blandet sammen med kloakvand osv. Der kan være jord og sten og andet småt materiale med. Biologisk materiale. Det kommer så ind, så møder den rest helt til at starte med, så der kan vi nemlig allerede der få sorteret nogle ting fra. Der ryger jord for eksempel, der skulle ikke være mere jord tilbage i det. I hvert fald en lille smule af det. Og der ryger noget sten. Og udover det, så ryger der noget toiletpapir. Og det skulle egentlig sådan stort set gerne være det i store træk til den mekaniske rest. Så ryger det ned i noget, biologisk / mekanisk nedbrydning, som egentlig bare er i form af bundfald. Så alle de småtterier, der kommer igennem resten, de falder ned til bunden. Og det er igen noget jord, det er igen de sten, der kommer med igennem. Lidt af det bare biologiske materiale, det bliver også nedbrudt her. Eller i hvert fald bliver faldet til bunden der. Noget af det, som skiller fra vandet, bliver allerede udskilt deromkring. Udover det, så er vi egentlig sådan nogenlunde videre. Fedt, delvis bliver også skilt ud, og selvfølgelig, okay, der er noget, der er sådan nogle små mikroorganismer i den der, små enzymer i det der vand, som så sørger for at nedbrudt det her materiale, og det laver sådan nogle, det udskiller sådan nogle bestemte stoffer. Så er der biologisk fjernelse, som egentlig bare er nitrifikation. Det nitrifikation, det består egentlig af nogle forskellige kammer. Her der er dog kun et, men det består af nogle forskellige kammer, hvor der blandt andet er noget ilt og noget uden ilt, for at få sat nogle forskellige processer i gang. Som sagt, nitrifikation det er med ilt, denitrifikation det er uden ilt. Så der får vi ligesom kommet af med noget, delvis noget af vores urin, der er også noget afføring, der ryger der. Meget af proteinet, DNA'en og kulhydraterne ryger også. Og så også stort set alt biologisk materiale, det bliver også nedbrudt i det her stadie. Så til allersidst, så er der en kemisk nedbrydning, og det er så egentlig bare mest fosfor, så det der det sidste er de rester, der er i urinen, der bliver nedbrudt. Og noget af det her spildmateriale, det bliver så forbrændt. Og så er jeg kemisk, der får vi delvis også nedbrudt noget rengøringsmiddel. Det er dog ikke det hele, det er ikke alle komponenterne i rengøringsmiddel, der rent faktisk kan nedbrydes. Så det bliver brændt, og det er så egentlig bare for at holde resten af maskineriet i gang, den energi, der bliver brændt af. Så allersidst, der løber det ned af en ilttrappe, som egentlig bare skal så for iltvandet, og så bliver det lidt tilbage i vores floder og søer. Og så selvfølgelig medicin og zink, og så videre, der er nogle ting, som ikke bliver nedbrudt. Det ryger så desværre med tilbage i vores spild, eller i vores nu rene vand, og tilbage med i søerne.